Alt for ham er også oktober 27. maj. Livet som leves, Jesus sagde, men I skal blive i indtil I bliver iført kraft fra det høje. Lukas 24:49. Disciplinerne måtte vente til Pentefitsens dag, og det er ikke bare for deres egen forberedelses skyld. De måtte vente til Herren historisk var herliggjort. Så snart han var herliggjort, hvad skete der så? Efter at han nu ved Guds højre hånd er ophøjet, og at faderen har fået den heligånds forjældelse, har han udgivet denne, hvilket I både ser og hører. Parentesen i Johannes 7, til den heligånd var der ikke endnu, fordi Jesus endnu ikke var herliggjort, har intet at sige, siger os. Helionen er blevet udgivet. Herren er herliggjort. Der ventes nu ikke mere på vores vor, på, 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 på for beredthed. indflydelse og kraft virkede allerede før pinse, men ånden selv var der ikke. Men så snart Herren var herliggjort ved sin himmelfart, kom Helligånden til denne verden, og den har været her siden. Vi må modtage den åbenbaring, at den er her. At modtage den Helligånd er den tones bestandige tilstand. Når vi modtager Helligånden, modtager vi bestandigt levendegørende liv fra den. Himmelfarende herre. Det er ikke dåben med den hellige ånd, som forvandler mennesker, men det er kraften fra den himmelfarende Kristus, der går ind i menneskers liv ved den hellige ånd. Vi adskiller for ofte det, som nytestamentet aldrig adskiller. Duben med den hellige ånd er ikke en erfaring, men en forskellig, men er, som er forskellige fra Jesus Kristus. Det er åbenbaringen af den himmelfarne Kristus. Dåben med den hellige ånd får dig ikke til at tænke på tid og evighed. Det er den, den, er et for, forunderligt herligt nu. Det er det evige liv, at de kender dig. Begynd at kende ham nu og hold aldrig op dermed.